Jeg hedder Anders. Jeg er håndboldspiller og har skiftet fra GOG til Bjerringbro-Silkeborg. Og nu er jeg bosiddende i Silkeborg sammen med min familie. Jeg har valgt en komplet ladeløsning, hvor jeg har et abonnement og el gennem Energifyn, hvor vi betaler direkte elpriser, så får vi noget refusion tilbage. Før der betalte vi bare for et abonnement, og så havde vi måske ikke helt overblik over, om vi egentlig brugte alle de kilowatt. Så nu har vi en lidt mere gennemsigtighed over, hvad vi egentlig betaler for, og hvad vi bruger samtidig med. Og indtil videre har det været billigere. Kontakten blev oprettet inden vi flyttede, men efter vi flyttede har det stadig været nemt at få fat på kundeservice, eller de folk, der skulle hjælpe med at sætte ladeboks op, eller med at hjælpe i gang med apps. Jeg synes, det har været overraskende nemt at gå fra en benzinbil til en elbil, eftersom alle er begyndt at sætte ladestander op hister her, og de muligheder, der er ved at få en god elaftale derhjemme også, det gør, at du faktisk har et lavere brændstofforbrug end ved en benzinbil.